Der er 3 både over nu. 4 både over. 5 både over. 5-6 både over. Og der er en del, der ligger dækket nu, så nu skal vi se, om folk gør det. Frederik står rundt. Jesper. Olga skal... Frank Hins, kom så rundt! Olga! Rundt! Ah, Olga ligger jo sådan set, hvis hun skal bare køre lavt. Under Thomas. Thomas med Jesper. Olga deroppe. Nå, det er Jesper derovre til venstre. Sorry, du er helt ret. Sorry, jeg skulle lige rundt på. Ja, Olga skulle se at komme rundt. Du skal råbe til hende på engelsk. Hun så det godt af hende.